Tommy, vidste du godt, at Holm han har en tidsmaskine? Nej. Jamen, han har faktisk en. Han brugte den til at gå tilbage til december sidste år, for at kigge på Tesselgrad, der kom ud. Okay. Det kan være, han skulle anmelde det i december, så i stedet for at anmelde det nu. Dumme svin. So many games, so little time. Men bare rolig. Tesselgrad er her nu. Denne 2D-puzzle-platformer kan måske virke generisk, men den fanger alligevel min interesse, og jeg fortryder bestemt ikke, at jeg fandt det frem for lageret. Tesselgrad fortjener at blive snakket om, og det, mine damer og herrer, er grunden til, at jeg står her. Historien i Tesselgrad er muligvis en smule traditionel, men det er dens levering ikke just. Fortalt uden brug af ord, træder man straks i rollen som en lille dreng, der bliver jagtet ud af sit hjem af kongens lakajer, og er tvunget til at flygte ind i et forladt tårn kaldet Tesselgrad. At kalde spillets introduktion effektiv og kort vil være en grov underdrivelse af, hvor velfungerende den er. Tesselgrads pacing er ikke kun ideel for præmisset, men også forbandet fine-tuned. Det er svært ikke at lægge mærke til den fremragende grafiske stil med det samme, så det vil være tæt på spild af tid at snakke så meget om den. Det er alligevel uhyre vigtigt at fremhæve, hvor meget den bidrager til spillets atmosfære, der konstant er til stede. Den håndtegnede grafik præsenteres så smukt og appellerende, men det er stadig en farlig og modbydelig verden, som den lille dreng er havnet i. Bliver han ramt én enkelt gang, så er hans liv over. Heldigvis passer det faktum fint sammen med spillets fokus på puzzles, for hvis man fejler, så prøver man jo bare igen, som man jo er vant til i genren. Med et navn som Electrobia for spillets kongerige, og det førnævnte Tesselgrad tårn, kan det nok ikke overraske mange, at fokuspunktet for spillets puzzles er magnetisme og elektricitet. For de fleste vil disse elementer nok være meget nemme at forstå, så der er risiko for, at Tesselgrad ville ende med at være for nemt og enkelt, men der bliver heldigvis tilføjet ekstra lag om på det simple fundament, i takt med at man kommer længere i spillet og udforsker mere af tårnet. Og efterhånden, som man får set mere af tårnet og hemmelighederne, der gemmer sig deri, går det op for en, at spilområdet er veldesignet og en fornøjelse at bevæge sig rundt i. Tesselgrads mangler er forholdsvis få, men yderst besynderlige, siden mange af dem modarbejder det, som spillet står for. De forskellige bossfights, som man finder i spillet, er interessante på hver sin måde, men der er et par stykker, som ikke klinger godt sammen med de primære spilmekanikker, og det er skuffende taget resten af spillets polish i betragtning. Tesselgrads udvikler har også valgt at indføre en scavenge quest, når man hen mod slutningen skal lede efter førhen valgfrie collectibles. Man kan argumentere for, at det giver mening i forhold til historiens kontekst, men det er svært at sige, om det var en god eller dårlig beslutning. Det er uden tvivl vigtigt at pointere, da disse situationer tit kan ødelægge spillets pacing i mindre eller højere grad. Så fik jeg endelig snakket om Tesselgrad. Det er i sandhed et tilfælde, hvor i spillets dele passer så godt sammen, at helhedsoplevelsen ender med at være fantastisk. Jeg indrømmer gerne, at jeg blev rigtig glad for Tesselgrad, men det er også et spil, som jeg oprigtigt vil anbefale alle at prøve. Hvis det ikke har været for nogle tvivlsomme valg, så ville jeg have givet det topkarakter. Fik jeg egentlig nævnt, at soundtracket er sublimt?